Hvad så sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 2 af min nye serie Cruise Control. Ja, i sidste episode kaldte jeg den godt nok Cruises Adventure, men JK FIFA. Hvis I kender ham forresten, så er der link til ham nede i beskrivelsen. Fantastisk kanal, gå ind og tjek ham ud, efter I har set den her video her selvfølgelig. Men JK FIFA han foreslår altså, at vi kaldte den her serie for Cruise Control, og det tænker jeg, det var faktisk meget smart. Så det går vi altså med. Men ja, vi kan altså se holdet her. Vi fortsætter selvfølgelig, hvor vi slap sidst. Vi fik scoret et enkelt mål med Kruse i sidste kamp. Og vi fik altså opgraderet til Bush herude på højre bakken. Så ja, lad os håbe, at vi i næste kamp kan gøre det lidt bedre end det. Så lad os bare komme direkte i gang. Og således kommer første hold til at se ud. Der, what the hell? Fuld bronze, eller fuld starterhold i hvert fald. Og så har han lige Kotopianka og Aubameyang foran. Det ligner næsten, at han har købt en account med en, hvor der er en, der har vundet de to eller sådan noget. Det kunne man forestille sig i hvert fald. Det bliver spændende. Okay, han har bare lagt controlleren simpelthen. Jamen fint. Så går vi da lige op og scorer mål med Kruse, I guess. Altså, han har lagt controlleren. Jeg kan bare ikke score. Jeg vil have med mål. Jeg vil have det med Kruse. Det skal være med Kruse. Så er han igennem Kruse. Ja tak! Yeah! Yeah, vi scorede! Uhu. Woohoo! Ja, han er tilbage. Ja tak. Jeg sad og skulle til at skrive en besked til ham, han er tilbage. Ja, så kører vi. Let's go. Nå, han har lagt controlleren igen. Nej, det har han ikke. Sådan der. Stærkt, let's go. Wow. What? Så I det der? Holy fuck mig. Og Aubameyang er vanvittig. Oh, fantastisk. Fantastisk clearing. Fantastisk clearing af min spiller på stregen. Lige ud til fødderne på en spiller. Ved du hvad? Fuck det her. Jeg har en idé nu. Kruse. Okay, styr lige med den musik der. Så god var han heller ikke for os. Pogba. Velkommen til klubben.